Sæt dig i skrædderstilling og tag en dyb vejrtrækning. Stræk armene op over hovedet en ad gangen og mærk dine skulderled. Roter lidt op i håndledet, så din hånd bliver lidt sat fri. Den anden arm. Mærk skulderen strække og håndledet rotere. Læg dine underarme mod hinanden og flet fingrene sammen. Og mens armene er samlet, drejer du i håndledet, så dine hænder får strukket sig lidt rundt. Mærk, hvordan det giver sig rundt omkring i armene. Så skal du rulle dit hoved, så nakken bliver let sat fri. Gør dig blød i nakkeledet. Lav et stort gab, stræk i munden og begynd at massere din kæbe. Mærk selv efter, hvor hårdt eller blødt du skal trykke, og hvor det er rart at dvæle lidt, og hvor du går videre ned langs kæben. Du kan trykke helt op ved siden af ørerne og helt nede ved din hage. Hiv, tryk, mærk efter. Gør dig blød og træk vejret imens og hiv lidt i kinderne. Og sæt ansigtet fri. Nu skal du lægge dig godt til rette. Tag en pude under nakke og hoved og eventuelt også under dine knæ. Mærk efter, hvordan din krop har lyst til at ligge. Møfter lidt ned i underlaget og mærk alle de steder, du rører ved underlaget. Træk vejret ind gennem næsen. Hold det lidt og sukke dybt i hver vejrtrækning. Og mærk dine håndled slippe deres spænding, hvordan de kan slippe uden at hænderne falder nogle steder, du kan godt give slip. Det samme i nakken og skuldrene, bare giv slip i ledene. Mærk ned i dine ankler. Du kan trække luften helt derned gennem næsen og slippe spændingen, hvor fødderne bare får lidt mere plads. Tæerne. Læg mærke til overgangen mellem fod og tæer. Suk dybt hver gang du har trukket vejret ind. Slip i knæene. Mærk, at du slipper i lænden, og at underlaget griber dig. Nu skal du til at arbejde mere bevidst med din vejrtrækning. Læg en hånd på din mave. Træk luft ind gennem næsen og mærk din hånd løfte sig. Hold luften lidt derinde. Og slip luften igen med et suk, hvor din tunge og kæbe afslappes. Tag en ny indånding. Mærk, det trykker indefra og op. Hold det lidt. Og suk. Og lad hånden sænke sig med maven igen. Lille pause. Ny indånding. Og denne gang, når du slipper luften, så prøv at lade din tunge blive helt blød. Flyt hænderne op på ribbenskanterne. Træk luft gennem næsen, mærk ribbenene hæve sig. Og suk. Ny indånding gennem næsen. Ribbenene trykker på dine hænder og løfter sig. Hold det. Og suk. Ny indånding gennem næsen. Hold det derinde, og denne gang, når du slipper luften, puster du aktivt med spænding i læberne. Flyt dine hænder op til brystkassen. Træk luft ind gennem næsen. Hold det derinde. Suk med blød kæbe og tunge. Ny indånding gennem næsen. Hold det lidt og slip med et suk. Så trækker du igen luft gennem næsen og holder det lidt, men denne gang, når du slipper luften, puster du aktivt med spænding i læberne. Flyt hænderne ned. Mærk ved dit kønsben. Mærk, hvordan bækkenet giver sig på en indånding. Og hvordan du kan lade det smelte, og dit underliv synke ned i underlaget, når du sukker. På indåndinger trykker det op mod dit kønsben og dine hænder. Og du får lov bare at slippe hele kroppen, når du sukker.
Igen en indånding, hvor du trykker mod hænderne helt ned ved bækkenet. Og smelter, når du sukker. Husk, at du kan bruge fingerspidserne til at trykke de steder, der særligt trænger til at mærke, at det skal hæve sig, når du trækker luft ind. Og at det skal slippe spændingen, når du slipper luften. Læg og mærk efter, hvor du på en indånding har svært ved at få luften helt ned og vævet til at give sig. Og mærk, at du tillader det mere og mere at slippe sine spændinger, når du sukker. Brug din vejrtrækning og dine fingerspidser til at få vejrtrækningen helt ned og massere indefra i dit underliv. Du kan enten vælge at blive liggende lidt her, hvis du har mulighed for det, og nyde bare at trække vejret, eller du kan begynde at sætte dig op. Husk at bruge dine arme til at komme op, og husk at være langsom. Undersøg, hvordan din krop har lyst til at bevæge sig. Lad den få tid. Afslut med en dyb vejrtrækning. Du har nu lavet bækkenbundstræningen, del 1.